Velkommen til Developers Only. Når du er her i dag, er det fordi, vi har inviteret netop dig. Sammen med eksperter og forskere fra hele dansk turisme er vi inviteret her til at skabe noget helt unikt sammen i dag. Her i disse rammer skal vi sammen udvikle nye spændende koncepter sammen med andre gode kollegaer fra hele Turisme Danmark. Der skal arbejdes med 4 spændende koncepter, nemlig til lands, til vands, til maven, til hjertet og hjernen. Dette skal gerne resultere i, at vi i fællesskab udvikler 4 nye innovationsruter på tværs af hele Danmark. Undervejs vil vi blive inspireret og udfordret med disse spændende lokaler, som gerne skal være både fagligt og personligt stimulerende til glæde og gavn for hele Turisme Danmark. Udviklingsprocessen tager sit afsæt i Ideation-værktøjet, som Destination Kongernes Nordsjælland har benyttet til at udvikle 9 oplevelseskoncepter. Efter 6 timers udviklingsarbejde møder du igen virkeligheden og inviteres til festaften på Kronborg Slot. På gensyn den 31. oktober.